Hej alle sammen, og velkommen til første episode af CSGO med Mathias. Hallo, kan du så komme i gang, Morten? For helvede! Han er død. Han er død. Du er helt død. Fuck! Oj, Nej, det er for at sige, jeg er altså ikke god til det her. Hvad siger du? Jeg er altså ikke god til det her. Nej, men stadig. Det ved du, det har du vidst. Hallo, der er en, der er ved vores spawn! Lidt øjeblik, altså jeg skal lige have lavet nogle par ændringer her. Okay. Okay, for boy. Hallo, kan du så snakke pænt? Okay. Slap af. Der blev du lige høj. Det var også det, der var meningen, men altså. Mathias, prøv at sige noget. Hej. Du er altså ikke særlig høj. Okay, godt. Kan du ikke skrue op ind på, Skype eller sådan noget? Nej, den er skruet op. Rip. Nej! Og så skyder den ikke. Hello guys. Hello, guys. Har du et problem eller hvad? Hallo, er det her til din kanal, eller er det TV? Det er min. Tror jeg da. Går der ud fra. Hvad? Tror jeg da til min. Det er fordi, jeg tænker bare, du hjælper jo også Jeppe med at optage en video. Ja, det ved jeg. Men nu kan han jo klare det selv. Au, det gjorde ondt i ørerne. Morgen, jeg sagde jo, vi var epic på CT. Jeg er jo allerede død. Jeg er død så en mere. Morgen, pas på, de står derinde. Ja, no shit, Mathias. No shit. På nogle sidst! Ja! Ja, vi taber den her. Fuck, bilaten. Kom nu. Et sekund! Ja! Overhovedet ikke, mig. Øjeblik. Kan jeg lige se. Mouse. Skal jeg altså lige tage den ned. Hey, morgen. Jeg har min MPI 1. Ej, hvor fint. Og så snakke ordentligt, lille dreng. Skal jeg skyde dig igen? Og bliver fandme en halv time. Det er pisse sjovt. Det er pisse sjovt. Kigget. Vandet en halv time. Det er mus, den er altså stadig hurtigt. Ej, jeg hader når folk de snakker i chat. Den er så høj. Men det krav det er mega i år. Shit. De er nok godt. Jeg skal altså skrue ned for min mus, den er alt for hurtig. Nej, jeg har fået 2 kills, morgen. Hey. Øj, det er meget bedre det her. Jeg har fået 2 kills. Ja, jeg er sådan en rigtig... Og der. What, man? Jeg har fået 2 kills. Jeg så fuck boy. Så for boy. Flashbang. Flashback. Hvad? Ej, Mathias, døde du lige? Jeg havde lige kastet en flashbang, og så med et samme boom snipe. Ham der er homo. Hvad laver han? Ham der er homo. What the fuck are you doing? Ham der lige vandt rundt i går. Fuck, han er
ser lige min bænk. Han er kun i... Kigger. Ja, han er kun i level 6. Oj, nice. Er det? Ja. What? Han spiller bedre end mig, og jeg går Og du mener, hvad hedder det? Rank? Ja. Jeg er da også i rank 6. Godt bang. Jeg er så ikke med først den her gang. Nej! Jeg er død 2 gange, og så fik jeg ikke engang kill! Hvad? Rank 6. Han går med et godt våben, ham der lige dræbte mig. Okay. Hallo Akbar. Sluk for ham. Morten, Han larmer. hvis vi vinder, så er det på grund af I er gode, og hvis vi taber, så er det på grund af mig. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Du har ikke engang fået noget kill endnu. Det er også rip. Ja, det er meget rip. Det er altså virkelig rip, Mathias. Nice job. Men så skal vi også lige tænke på, at du har haft 6. Du har haft 6 forskellige Steam-brugere, og du har i 2 af dem er... Virkelig 6. Oj, Undskyld. det vil jeg. Oj, hvor nice. Nitro. Hallo? Oj, alle sammen. Morgen, du står i vejen, din lille satan. Okay, seriøst, mand. Shit, jeg kunne mærke. Du short. Short. Shot. Au! Hvad er det, han laver? Du kan se, han kommer. Han kan se dig på kortet. Høj, Hallo? de dø. Morten, jeg blev altså ikke straffet, men der var en teammate, der skadede sig fuldstændig. Hvad tror du de sidste de kan være? Ej, der er en dobbelt også. Der er 2 dobbelt. Der. Han kom bagfra. Gjorde det? Nå. Ja, fordi han Okay, kom. det så jeg ikke engang. Jeg så ikke engang, hvor han kom fra. Morten, hold øje med din skærm. Jamen, jeg var jo død, mand. Undskyld. This is it, my friends. Mathias, kom nu. Jeg kan også No scope. bare slå dog No af. scope. Mathias, lad. Undskyld, morgen. Jeg skulle aldrig have været med i din video. Hvorfor ikke? Fordi vi vil have sådan en lortespiller som mig med i din video. Det er fint nok. Det er fint nok. Det er nu egentlig min. Nej, hvordan kan jeg miste? Så får ham ikke. Det gjorde jeg ikke. Undskyld. Hvad gjorde jeg ikke? Morgen, lad være med. Get wrecked. Du brugte 6.150 kroner i den der runde. Ej, gjorde jeg. Morgen, prøv at se min skin til den her Storm. Nej, AUG. Det er Storm. Der er næsten ingen for. Der er næsten ingen skidt på. Do not be afraid. Bare sådan en farve. Ja, den er sådan lidt... Skrub. Hvordan kan det være, jeg hele tiden dør? Throwing a grenade. Så har vi fundet nogen.
Nogle gange hader jeg skov. Throwing fire. Jeg ved ikke, om der er nogen dage, men din teammate er ved at dø. Jamen, jeg kan ikke... Okay. Hvad sagde du? Du Headshot. er meget, du er meget ond imod mig, morgen, kan jeg mærke det nu. Øj, Mathias, vent med at købe. Nå, okay, det er lige meget. Lige meget, Mathias. Let's go, defense. Short. What? Ja, de er... Okay, so your wildcat be killed. Hvad siger du? Ja, det er jo det mest... Hvor fuck skyder en fra, mand? Jeg har 10 OB tilbage. NAB. Fra siden! Mathias. Kan du ikke se, at din teammate har... Jo, men jeg troede, han blev skudt op for B af. Øj, mand. I'm defusing the bomb. Det var tæt på ace, det der. Det så hun også. Ja, Masser af Mathias. salg. Hvorfor får din AVP? Det ved jeg ikke. Skal jeg skyde lige over? Jeg havde bare lyst til at give dig den. Let's go, let's go. Du kommer bare, Mathias. Okay. Okay. Slap lige af. Hvor Der- står han? T-spawn. Jeg ser ham. Det er accept. Ah, fuck. Det går godt der, morgen. Jeg har kun fået et kill og 8 gange død, så det går fint. Oj. Nice. Morgen, Oj. ham der Marcus, han har taget din AVP. Fed faggot, man. Godt skud. Fed hund. Nå, jamen der har jeg lige fået en ny ven, Mathias. Yes. Super blæt. Ham der blå, Okay. han spurgte mig lige. Og men, Let's go. har jo endelig fået en ven, Morten. Ja, det er ikke sygt. Lidt. Nej, jeg tror For jeg. helvede, mand. Ej, Morten. I andre, jeg har bare 22 point og alt det. Jeg har kun 2. 22 point. Ja. Jeg går efter kills. Ikke I har nået 20, jeg har altså kun 2. Nå, lidt øjeblik, jeg skal lige have noget at drikke. Okay. Bomb has been planted. Hey. Okay. Yes.
Det tog da sin tid, nå. Mathias. Hvad? Du fucker væk med det der! Det er sygt, den her. Og den er iskold. Er du alle jer derude unsubscribe ham? Han er pisse. Jeg har mega dårlig ven. Let's go, people. Jo, jeg er en dårlig ven. Decoy. Nej. Sagde jeg ikke til dig. Ej, det er træls. Jeg har min hyperbeast! Hvem? Nå. Oj, kom så. Нахуй ты со мной пошел, блядь, давай. Super. Det er sygt, det der. Ja, du har 3 point, fordi jeg fik de der fisk. Åh, det var en bot. Okay. Jeg tænkte lige, hvis det var en af spillerne, det der. What, de ville være skrald. Der slået what, de er skrald så. Jeg kan mærke, at jeg har spist alt for mange nachos. Ham der er blå, altså. Han er Silver Elite, hvis du godt det. Ham der spiller lige nu. Ja. Han når det. Jo, han når det. Nej! Seriøst. Hvis han ikke... Oj. Han skulle have stået bag den der So kasse. close, mate. Nej. Jo. Var det faktisk. Skal du fuck med mig, mand? Skal du Jeg fuck med skulle mig? ikke. Get these done. Jeg skulle lige til at trykke på aftræk. Hvorfor? Smoke. Men det er alt, der lige sigte. Men hvorfor skulle du lige til at skyde? Jeg er jo din ven, Alfred. Ah, det er skidt. Jeg har sgu ingen venner. Seriøst, mand. Hvor mange gange Hvor flasher er- de lige? De er lang, 2 lang. Eller 3, det ved jeg ikke. Sidste jeg så Go var on. der 3. Nu er 2. Jeg fik endelig et kill igen. Rip. Det er fandme rip, Ja. Jeg føler, at jeg er blevet god med scout morgen. Jeg ved ikke hvorfor. You wanna fuck me? Hvad? Seriøst, mand, jeg vidste, du ville gøre det. Fuck dig, mand. Fuck dig. Og så tog du mit scout. Fuck dig. Fuck dig, mand. Og så tager du også min AV. Mathias. Mathias. Helvede, du bare dø. Han står i CT. Han slår T-spawn. T-spawn. Bagfra. Bagfra, mand. Kan du ikke høre ham? Kan du ikke høre, han skyder i T-spawn? Nej. Ej, Mathias. Hvad? Det er ikke godt. Ja, morgen, jeg siger jo også, at jeg skal i våbentræning, men nej, selvfølgelig skulle vi lige spille en kamp. Våbentræning. Du var i våbentræning, mand. Ja, og så forstyrrer mig med, at vi skal fucking spille en kamp. Nej. Let's go. Point. Du skal aldrig stoppe ved revnen, Mathias. Du skal aldrig stoppe ved revnen. Det går galt. Tak for info, morgen. Åh. Sukkerblæt. Oj.
Kabaret. Men den eneste der er tilbage, og de dør lige om det. Det tror jeg også. Okay, det Eller måske ikke. Ret til min egen AV. Haha, Team Idiots. Hvad? Prøv at se chatten. Team idiots. Hvad? Stop push. Retards. Form up. Let's go. Retard alarm. Smoke. Retard. Men det krav ikke i orden. Der skal være masser af salt. Masser af salt. Masser af salt. Hvordan fuck kan de få mig helt til? Homo. Godt. Nice. Hvad nu? Nej, men de er bare hele tiden for mig, når enten når jeg går op ad trappen er sådan, boom, så er man død. Jeg ser altså lige, hvad rank de der er på. Der er en, der er i samme level som mig. Der er en, der er i level 20. Eller rank 20. En, der er i rank 4. Og en, der er i rank 14. Hvorfor står de bare camper, når de nok ved, at de går over til A? Tja. Skudt i hovedet. Siger det bare. Just saying. Oh god. Ej, så skifter vi. Mand. Team noobs. Yes, you are noob. Bitch. Jeg tager P250. Hvad tager du? Glock. Okay, my friend. Så Mathias. Hej, Morten. Pas på, at du ikke skyder mig. Du får ban igen. Ah! Sådan Mathias. Shit, jeg var lige ved at skyde en. Det var jeg også. Hvad Ja! gør I så, mig? Ебать даун, пиздец. Der, P2000. Hvad? Der står det. Det er min P2000. Rip. Der er en i Min CT. computer lugter som om den er brændt af. Er ikke bare fordi du ryger ved computeren. Blending. Nå, så blev du stille, hva'? Det er fandme dig, der har ødelagt min computer i morgen. Hvordan? Nej, hvor er det dårligt. Morgen har jo set den nye Просто for down. Twinkie Man. Mm-mm. Det er det med ham der, fuck man. Ham der, fuck. Fuck! Hvad hedder det? Spørg lige, hvordan kan jeg have ødelagt din computer? Jeg spørger bare. Stemte du ja? Ja, stemte nej. Du gjorde dig, mand. Jeg stemte nej. Let's go, my brothers. Nå, okay. Siger vi det? Bare væk. Gå væk. For helvede. Yes, pas nu på, ikke? Hvor fuck skudt hun
eller Блядь, ебанутый уёбки, вас один, блядь, двоих убивает. Nej! Fuck ja. Ебаный, блядь. Nice. Morgen, du skal ikke glæde til, når den her video... Hvad siger du? Du skal ikke glæde til, den her video kommer ud. Hvorfor ikke? Fordi min stemme, den er fucked up på video. Det er min også. Jamen, din er bedre end min. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, din er bedre end min. We must move. Jo. Nej. Shut the fuck up. Skal jeg fucking smadre dig, eller hvad? Og så team flash, du. Okay, jeg tror lige, jeg tager den anden vej. Nej, slutter, vi skal bombe. Det var sjovt. Oh. Der er 2 oppe i byen. Ej, Mathias. Ej. Sidder du og Ja, skider? Nej, jeg gør sådan. Nej, det gør sgu ikke. Jeg sad virkelig ikke og skyde. Hvad var det der så? Det ved jeg ikke. Ej, Mathias. Nej, det var ikke mig. They shall regret this day. Hvem fanden skulle det ellers være? Det ved jeg ikke. Så var jeg nok, fordi jeg sidder i min toilet og gik. Ej, jeg tror altså ikke. Ah. Den skød 2 skud, inden jeg rådte. Ej, det er også skidt. Og det er også skidt, ja. Nej, kom. For helvede. Nej! Hvad? Зайди сразу, помоги, ёбаная ебаная, блядь. Go, Mathias. Go, Mathias. Сука, тупая тварь, блядь. Sukker. Go Power Rangers. Hvem er det, der hedder det der? Correct, Mathias. Hvordan går din dag som Morten? Det går skidt, ligesom dig. Det slår ligesom... Nej, Morten. Min den går godt. Så vinder vi. Så kommer der... Hvad? Hvorfor vil han kigge mig? Nej, jeg trykker faktisk nej. Hvorfor vil han kigge mig? Ved jeg ikke. Den homo, mand. Fucking Fordi jeg du... Fordi du er på sidste plads. Hvorfor kigger Det er du, mand! Kick me for fuck's sake. Nej! Det får du ikke lov til. Ja, Seriøst, mand. Ham der... Markus, ikke? Han er fucking død. Jeg slår ikke... Ikke død, men... kan du ikke kigge ham i? Jo. Det er det, jeg har tænkt meget for helvede. Ja, den er min kiggerfolk. Der. Hvad? Kig. Markus. Come on, let's go. Hvad er det, du kigger? Hvad? Han er lækker, mand. Nå. Call, kick, Markus. Nej, pis. Pis! Så var der en, der sagde nej. Чё, ёба не русская, блядь, охуел что ли там? Ruski. You suck. Ruski Madowski. Undskyld, morgen, jeg bøvser i din video. Han er rigt. Sådan. There's a million things to shoot at him, but I cannot think. Нахуй ты встал передо мной, скажи, вот нахуя? Nej! Ебать, даун,
сука! Så har han Ебать, 6 HP бедауны tilbage. ебаные. Shut the fuck up. Sukama Duka! Fuck. Fuck. Fuck, bitch. Go, go, go! The fuck. Det er 2 mod 2. Нахуй иди со своим СГ, блядь. Oh, tak. Thank you. For the AK. Okay. Han skadede altså rimelig højt. Jeg er ved at få stress! Hvad? Jeg er ved at få stress over, at jeg ikke kan få nogle kills. 3 kills! Jamen morgen, Du skal det bare være glad for, at du har nogle kills. Ja, men det er jo det er jo fucking ikke sjovt, når folk de kommer og dræber mig. Hvis nu at de fucking bare, hvis jeg skyder dem, når de står den anden vej, og så når de at vende sig om. Og så kan de nå at skyde mig, det fucking der. Vi har tabt den her competitive. Nej, Mathias. Don't give up. Det har vi sgu da, de mangler at vinde. De vinder selv. Don't give up, Mathias. Morgen, de har vundet den, og så mangler de at vinde 3 runder. Mathias, don't give up. Hvis du skulle lige den Mathias! Når du giver op, så er det vi taber. Ja. So don't give up. Jamen, hvad fuck skal jeg gøre for at få nogle kills, man? Skyde lidt efter dem. Ja, det er jo også det, jeg gør for helvede. Hvad, fuck dum eller hvad? Ja. Han har haft næsten 1 minut til at få fat i den bombe. Jeg tror du snakker om, at jeg var dum. Nej, det er ham. Ej, Ej, men jeg har kræfter med. fuck, han er skrald. Ja, sig nu. Fuck, hvem er det, der hele tiden siger nej? Det er ikke mig. Fuck, man. Det er mig ud. Nej, jeg gider ikke. So that we may be free. Seriøst. Хули с вами играть, толку ноль, блядь. Det er altid 2 Вы, блядь, даже против 4 нихуя не можете. Hope so, my friend. Seriøst, mand. I det sekund, jeg har min hånd væk fra musen. Ебать вы Det står fandme дауны просто. hammer med den fucking AUG, man. Det er fucking den. Hvem? Ja, jeg tror ham der Nå, har dem nået på deres team. Ja. Står altid og kæmper med det fucking. Seriøst, mand. AVP. The fuck? Og bum, han bliver dræbt lige om lidt. Blessing. Hvorfor stiller han sig ud ved kanten, hvor han kan blive skudt? Fordi at nu kan han se, hvad hedder det? Hvis han diffuser, så kan han skyde ham. Ja, ja. Det er derfor. Ja, ja. Behind. Ui, og hvad sagde jeg? Han gik med Ui. din AWP. Der er ja. Sygt, my friend. Seriøst, der var 2, der havde min AV. Det er det, der sker, når man dør mange gange i morgen. I den måde, Mathias. Hvor se en måde at blive kick på at skyde sin team. Nej, Mathias, lad nu være. Lad nu fucking være. Jeg gider ikke mere, nå.
Mama TV was okay. Через темку нижнюю прошли, блядь. Темку смотри. Темку смотри, тебя справа убивают, блядь. Сука, блядь, my friend! Nej, og så skal jeg... Пиздец, тупой, сука. Сука, блядь. You suck, my friend. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. И выебать имбецил просто. Матиас! Let's go. Пошел нахуй, блядь. Свою мать. Hallo. Kom nu, Mathias. Don't give up, my friend. Mathias, kom nu, fuck. Kom nu. Fuck, er han bare gået, eller hvad? Homo. Smid dig ud. Nej. Det er fordi jeg fucking står AFK, fordi jeg skulle lige One ud minute. til noget drik. For helvede, Mathias. Hvad? Jeg sad og kaldte på dig. Hallo, jeg var ude og hente en flaske, men jeg ved ikke om jeg har sådan en flaskeåbner. En flaske. Ja, sådan en flaske, som med den der tube på. Man kan ikke dreje på den, ligesom nogle flasker gør man. Nu skal jeg altså til at skynde mig en lille smule. Ja, morgen. Terrorists win. Det er måske sidste runde, det her. Ja, måske. Så nu tager jeg AK-47, Mathias, tager en god håndpistol. spil så tager- nu ordentligt. Jeg tager for AK-47, fordi det er det bedste våben, jeg lige kan se. Og så skal jeg kraftigt nu og vise de folk, hvad jeg kan. Og jeg dør Vis sikkert de med sammen. pussies, hvem der bestemmer. Ja, for helvede. Men jeg tror allerede, jeg dør med sammen, men jeg er fucking ligeglad. Så, Prøv at se, jeg dør med sammen. Fedt. ej, det er skrald det der. Nej, det er skidt. Nå. Ej, han fik en case. Yes. Det var det for den her omgang. Nu er Mathias her ikke lige til at sige farvel, men vi ses. Hej hej.